Godmorgen guys, og velkommen til den her vlog. I dag der er det onsdag den 22. februar 2023. Klokken lige nu den er 8 minutter over 8. Jeg vågnede klokken 7:30. Jeg sagde i min sidste video, at jeg gerne ville begynde at stå tidligere op. Så det er jo begyndt på. Dog har jeg ikke jetlag længere, så det er lidt sværere for mig. Men i dag skal der ske en masse hyggelige ting, og jeg tænker bare, at I kan komme med på min dag. Det første, der skal ske, det er, at jeg skal i fitness. Jeg er begyndt at tage fitness 5 gange om ugen, så det skal jo også lige plejes. Og så har jeg fundet ud af, at jeg allerbedst kan lide det sådan, at jeg tager i fitness om morgenen. Altså, at det sådan er det første, jeg gør på dagen. Fordi så har man ligesom hele dagen, hvor jeg har gjort det, så jeg behøver ikke gå og tænke på, at jeg skal derhen. Plus at når jeg så vil derhen, så er der altid mange mennesker. Der er altid mange mennesker der efter klokken 16. Så jeg plejer altid at tage derhen som det første, når jeg står op. Og i dag, der har jeg et møde klokken 11, og derfor er jeg nødt til at gøre det inden. Mit fitnesscenter, det ligger også på Østerbro, og jeg bor på Vesterbro. Så jeg har også lige en cykeltur foran mig. Jeg har dog heldigvis en elcykel. Men jeg prioriterer at tage hen i det center, fordi det er det center, jeg elsker at være i. Så det gør jeg simpelthen 5 gange om ugen. Det handler bare om prioritering og consistency. Det synes jeg faktisk selv er ret sejt. Så jeg vil komme op med min ting nu, så vi kan komme i gang med dagen. Jeg er simpelthen lige hoppet i noget joggingtøj. Jeg skal cykle derhen jo, og det her det er helt klart, hvad jeg synes er sådan rarest at have på inden fitness. Og varmest at cykle i. Så ja, det er luksus. Så min taske her plejer at være pakket, så den er bare lige at tage med. Jeg skal bare lige finde ud af, hvad jeg gerne vil have på i dag. Og jeg tænker faktisk her for første gang, at jeg prøver at tage fitness på tom mave. Det har jeg nemlig læst mig frem til, at det må man faktisk gerne. Så kan jeg bare komme endnu hurtigere afsted, fordi lige nu der har jeg ikke appetit, eller sådan, jeg er ikke sulten lige nu. Men det bliver jeg 100% til, når jeg kommer hjem, så kan jeg få lavet noget mad der. I går var det sådan virkelig dejligt vejr. Det var sådan solskinsvejr, og sådan, det bliver jeg så glad af. Jeg føler det rigtig forårsagtigt, også fordi lyset gør bare virkelig meget, synes jeg. Det er fordi, så bliver min lejlighed også bare meget mere lysere, og man føler sådan, man får sådan sommer-vibes, forårs-vibes af det. Så det var virkelig rart i går. Men i dag, der er det sgu overskyet og bliver sådan gråt og mørkt-agtigt udenfor. Men nu er det jo også slut februar, så det er jo snart forår. Jeg har fødselsdag den 5. marts, og så ser vi bare frem til lysere tider, og det glæder jeg mig bare ekstremt meget til. Det var sygt irriterende, fordi jeg havde sådan en virkelig flot træningstop, som jeg også har på i Australien, hvis I har set min Australien vlog, og en virkelig dyr, hvid, mega flot sports-BH. Men det er som om, jeg ikke kan kunne finde dem, efter jeg kommer hjem. Så jeg kan ikke huske, at jeg har pakket det ud, og jeg kan heller ikke huske, at sådan, jeg ved ikke, hvor det er. Så jeg håber, jeg har glemt det i Australien. Men der var bare heller ikke noget, der vi ligesom gik. Nå, men jeg vil lige få børstet mine tænder, så skal vi også til ud af døren. Og så tager jeg min Uggs på, fordi de er bare luksus. Luksussko. Det her, det er så dejligt, fordi man er så varm. Man fryser slet ikke. For der kommer ikke noget vind ind overhovedet. Det var sådan, ah, lækkert. Så selvom jeg ikke lige ser sådan totalt sej ud lige nu, så er det altså sådan her, jeg altid cykler til fitness her, når det er vinter. Hellere have det varmt, end at se mega lækker ud. Det kan man gøre til sommer. Så ja, jeg vil egentlig bare hoppe ud af døren. Klokken den er lige blevet nogle minutter over 10. Jeg var lige nede i 7-Eleven, fordi at de har dem her, som smager så godt. Der er sådan 2 for 40, så jeg har lige købt både raspberry og chocolate. Den her, den smager seriøst bare at drikke yoghurt, og jeg elsker at drikke yoghurt. Og så er der 25 gram protein i hver. Og den her, den smager vitterligt af Mathilde kakao. Og jeg var sådan, det her det er for godt til at være sandt. Jeg tænker, jeg vil drikke den her drikke yoghurt nu. Og så skal jeg lige have lavet mig noget morgenmad også. Nej, jeg har ikke toastbrød. Jeg tænker, jeg laver noget brød med noget ost, og så nogle æg med noget kalkunbacon. Det smager altså virkelig godt. Så det vil jeg lige få bikset lidt sammen, fordi jeg har faktisk lidt travlt. Jeg skal være til møde om 50 minutter, og jeg skal nå at gøre mig klar alt muligt inden. Så jeg vil lige hurtigt få lavet min mad. Så vil jeg egentlig bare lige spise min morgenmad.
Klokken den er lige ved at være 10:30, og jeg skal som sagt til møde her klokken 11, så jeg skal lige sidde og gøre mig klar. Jeg har lidt travlt, så imens jeg lige får lagt en lidt makeup og måske lige får gjort noget ved mit hår og får valgt et outfit, så kan I lige se, hvad jeg har fået bestilt for Naked denne gang, og jeg er så glad for de ting. Et outfit, som jeg også viser, det kommer jeg også til at på i dag, så det får I også se, men det kommer jeg i hvert fald lige her, og så kommer I tilbage til vloggen efter. Nå guys, men måske ved I godt, hvad der skal til at ske nu. Det er nemlig blevet tid til et Naked haul, og jeg ved, at I rigtig godt kan lide de her hauls, men jeg har fået bestilt en masse lækkerier fra Naked. Jeg har nemlig også en rabatkode til jer derude. Okay, så har jeg lige her på sidste dagen fået en endnu vildere rabat til jer, så nu kan I altså spare 30% alle sammen. Rabatkoden vil stadig være massen, men alle kan så spare 30% inde på Naked. Så det er mega fedt med lidt rabat, det vil jeg bare lige sige, for den bliver lige opdateret, og jeg har lige fået en mail. Så ja, nyd haulet. Men jeg synes egentlig bare, at vi skal gøre, som vi plejer. Jeg får åbnet den her kæmpe pose, så viser jeg, hvilke items jeg har valgt, og så prøver vi dem på bagefter. Det kan jo også være, at I får lidt inspiration. Jeg synes selv, det er nogle mega fede ting, jeg har fået den her gang, så lad os bare komme i gang. Det første, det er bare sådan en helt basic tanktop-agtig, og det er bare fordi, det er must have i en garderobe, og jeg mangler lidt sådan nogle her, så ja. Så har jeg simpelthen bestilt sådan nogle lysegrå suit pants, og dem her glæder mig virkelig meget til at se, hvordan de sidder. De sad i hvert fald vildt flot inde på hjemmesiden, så dem glæder mig til at se. Så har jeg simpelthen bestilt et par sådan grå cargo denim jeans. De her så også sindssygt flotte ud, så jeg glæder mig virkelig til at prøve dem. Og så har jeg også bestilt den her vildt lækre bløde sweaters. Strik, som også bare mega pæn. Den kunne være virkelig flot med de grå bukser der. Ej. Så har jeg bestilt den samme tanktop, som jeg viste i hvid, bare i sort. Så har jeg bestilt den flotteste, sødeste sorte kjole, som jeg faktisk overvejer at have på til min fødselsdag. Det er nok lidt nemmere at vise den på. Den var i hvert fald virkelig flot, så den skal jeg også lige prøve på. Så har jeg også bestilt sådan nogle oversized, helt mørke denim jeans. Igen, de så sindssygt seje og baggy ud inde på hjemmesiden, så Og fordi jeg lige har været i Australien, så er jeg også sådan gået lidt bikini amok sådan generelt. Man kom bare sådan lidt tilbage til sommer. Så jeg har bestilt en virkelig flot sort bikini ind fra Naked. Den prøver jeg dog så ikke lige på for jer, men jeg kan lige vise jer her. Det her, det er toppen, og det er ligesom sådan en bandeau top, hvor den sådan binder her. Så har man den ligesom på sådan her, og jeg tror, den er så flot. Og så har jeg bare bestilt en sort, sådan helt normal underdel, hvor man sådan binder den her i siden. Ind på Naked har de i hvert fald generelt virkelig mange, virkelig mange flotte bikinier, så det kan jeg jo også bruge rabatkoden på, hvis det er. Og så er der det her sæt. Jeg kan slet ikke vende. For det første så er der de her bukser, og de er også bare sådan pæne i sig selv. Det er sådan en ærmegrøn farve, og jeg kan virkelig godt lide, at den har sådan hvide syninger. Ej, jeg glæder mig til at prøve det her på. Fordi at jeg har også bestilt en matchende bandeau top til. Så ja, det var egentlig lige det sidste, som jeg lige kunne vise jer, og jeg kan ikke vente. Altså, vi er nødt til at prøve det på, og det skal være nu. Så lad os have med at prøve det på. Her har vi altså sættet på, og ja, det var lige det, jeg startede med, fordi det var det, jeg var allermest excited about. Men her er det simpelthen, og jeg synes, det ser så sejt ud. Jeg er i hvert fald 1,69, eller på mit pas står der 1,70, men det er nok, fordi jeg havde sko på. Men de passer i hvert fald mig helt perfekt, og buksebenene er sådan rigtig store i det, hvilket jeg rigtig godt kan lide. Ej, og det ser så nice ud. Altså overvej det her, for eksempel i byen, eller bare til et eller andet arrangement om sommeren. Det er virkelig stilet. Så kan jeg lige vise jer det næste her, og det her, det er de toppe, som jeg har bestilt. De ser virkelig gode. Jeg har min størrelse small. Jeg kan faktisk ikke huske, om jeg sagde det, men jeg havde det andet sæt, jeg viste lige før, i en størrelse 38, begge dele. Men i hvert fald, den her top har jeg en størrelse small, passer perfekt. Det er også bare genialt at have i sådan en garderobe. Derudover de her vildt seje, grå denim bukser. Det er nemlig sådan noget denim stof, men de er simpelthen så bløde. Altså det vitter lidt som at have joggingbukser på. Og så synes jeg bare, at de sidder sådan perfekt, fuldstændig tilpas oversized. Kender I ikke også det der med oversized bukser, så sådan gaber de op her. Det gør Naked's bukser ikke. Det er som om, de lige har forstået det der med, at man også har en numse. Men det ser i hvert fald sygt sejt ud. Så jeg altså lige taget den her strik ud over, og jeg synes seriøst, det ser så sejt ud. Den er virkelig dejlig blød. Jeg har den i en størrelse small, så sådan den passer mig egentlig helt fint. Jeg er virkelig glad for det her outfit. Det passer også bare virkelig flot sammen. Det er sådan ret basic, men stadigvæk mega stilet, synes jeg. Så ja, kæmpe anbefaling og vildt rart at have på. Så har vi altså den sorte kjole her, og jeg synes, den er så flot. Jeg er virkelig vild med den, og jeg har lige prøvet at tage min nye Dior-taske på til den. Det her kunne man da godt have på til min fødselsdag. By the way, der kommer en fødselsdagsvlog, og I skal glæde jer så meget. Det ser i hvert fald virkelig, virkelig flot ud, det her. Jeg har kjolen i en størrelse 38, og den passer mig bare perfekt. Den er ligesom ikke for lille, den er ikke for stor, det er bare perfekt. Det her, det synes jeg virkelig er flot. Wow. Så har jeg altså det her at vise jer. Det her, det er den hvide top, som sagt, det samme som i sort. Jeg har den i en størrelse small. Men de her bukser, dem har jeg i en størrelse 40, så har jeg gjort dem en lille smule oversized. Det var faktisk godt, at jeg tog min størrelse 40, ellers så tror jeg, at de ville være sådan lidt for små til min smag-agtig, fordi de fitter lidt ligesom min størrelse 38. Men de sidder i hvert fald perfekt, og så kan man jo også lige lave det der trick, hvor man folder dem sådan her. Se, hvor brun min mave stadig er. Jeg har i hvert fald set på Insta, at der er nogen, der folder sine bukser sådan her, og det synes jeg også er ret pænt faktisk. Det ligner lidt sådan et bælte. Og så skulle jeg lige hilse at sige, at de sad rigtig godt bagtil også. Det her, det er så de sidste bukser,
bukser, jeg lige har, viser. Det er sådan nogle helt mørke blå denim jeans, og jeg har dem i en størrelse 38, hvilket faktisk er fint nok. De sidder faktisk ret godt, også bagtil, selvom de er oversized. Og så har de her kæmpe bukseben, som jeg jo elsker. Så det er sådan et basic item, men det er stadigvæk stilet, fordi man lige sådan... Det er detaljen-agtigt. Så ja, jeg er virkelig glad for mine ting den her gang. Så det var egentlig alt for mit story haul her i min vlog. Nu skal jeg nok hoppe videre med vloggen, men husk lige, at jeg har den her rabatkode. Det hele kommer også til at stå nede i beskrivelsesboksen, og der vil selvfølgelig være links til det hele der også. Så ja, vi fortsætter bare vloggen. Det er det her outfit, som jeg har valgt at have på i dag. Jeg synes bare, at det ser virkelig sejt ud. Og så har jeg lige taget min nye taske på. Det er en Dior-taske, og det er deres double saddle bag. Jeg elsker den seriøst. Jeg synes, den er så pæn. Oh my god. Den var også rigtig dyr, men jeg elsker den. Så jeg vil egentlig bare få hoppet i noget overtøj, og så vil jeg cykle mod kontoret. Klokken den er blevet 11:45, og jeg har lige været til møde hos mit agency. Jeg er i AA Agency, og det har jeg været i lang tid. Men sagen er den faktisk lige nu, at jeg går lige her med min cykel. Jeg skal cykle hen og mødes med Emilie Britting. Vi var faktisk også sammen i sidste vlog, så det er lidt sjovt. Men vi har sådan en middagsaftale, hvor vi skal gå rundt om søerne. Og så skal vi gå en tur der. Det er godt, det har jeg faktisk aldrig gjort, sådan gået en tur rundt om søerne. Og så finder vi et eller andet sted at spise noget frokost. Så det bliver vildt hyggeligt, og det glæder mig til. Men nu vil jeg hoppe op på min slæde og få cyklet afsted. Ked af, hvis jeg var lidt fuld i sidste vlog. Sammen igen. Og vi står faktisk ved vores gamle gymnasium. Det ligger lige dernede. Så nu skal vi lige forbi. Forum baby. Ja, forum. Niels Brock. Så gerne vil være YouTuber, så kan vi finde Niels Brock. Yes. Der er mange, der skriver til mig, de har valgt endnu, fordi jeg har gået der. Er det rigtigt? Ja, jeg har hørt fra nogen, at de siger, at min lærer er sådan, ja, vi har jo haft Louise Madsen til at gå her. Som om jeg er en eller anden. Stor! Gik du da, da jeg hang på forsiden af skolen? Ja! Yeah. Det var helt nok. Det var så lol. Så var jeg med til sådan en Niels Brock-kampagne, hvilket var skide sjovt. Og så droppede jeg ud af skolen, og så hang jeg der stadig et år efter, hvor det sådan... Altså på en op. Kæmpe plakat. Og det var Emilie, man gik sådan ind under, ja. Når man skulle ind i skolen. Mine venner tog også altid billeder, hvor de var sådan, du er her lidt stadig. Ja! Yeah. Ej, de blæser sådan her. Ja. Det var her de seje tog hen og spiste frokost. Ja. Jeg har sådan en sofa her, eller er det ikke? Ja, ja. Det var der, man tog billeder. Jeg har sådan en billede, hvor jeg sidder i den her sofa, jeg så tager også. Jeg det sådan her. Ja, ja. Jeg har fået en to-go kakao, og Emilie her har fået... Mary Berry. Og smager den, som du husker. Ja, den er lidt for tyndet i smagen, men ellers er den der. Emilie laver fit check on the phone. Men du ser også stilet ud. Habibti. Tak, baby. Kan man godt se potential her? Ja, og det er et godt spot. Sådan. Men jeg føler sådan, lyset er lidt grimt. Det er lidt overexposed. Så kan man se dig i dine øjne. Ups. Også tak, at jeg kalder for et øjle. Øjlefar. Hvor langt har vi gået? Så mange skridt, vi har gået. Den er, ja, hvornår mødtes vi? Det er 12 tiden. Det er halvanden time siden. Ja. Jeg synes, det er, altså, vi har været langt. Ja, altså vi har gået hele vejen rundt om søerne, undtagen den sidste Østerbro sø. Ja, den lugter. Ja. Den lugter, det var ikke engang kap, den lugter. Når jeg er lige kommet hjem, det var mega hyggeligt. Jeg synes, det er vildt hyggeligt at ses med Emilie, fordi at sådan, vi er meget ens, eller sådan, det føler bare, at vi har det hyggeligt sammen. Og vi laver jo fuldstændig det samme, så det er nogle gange fedt at kunne snakke med en, der sådan virkelig forstår en. Men jeg er i hvert fald lige kommet hjem. Klokken den er blevet 2:15. Jeg føler også allerede, at jeg har været oppe i en evighed. Sådan tænk, at klokken kun er 2:15. Nå, men klokken er i hvert fald blevet 2:30, og jeg tænker også lige, at jeg skal have mig noget frokost. Jeg er faktisk på kostplan lige nu. Jeg er på kostplan og træningsplan, fordi at jeg er på sådan et online coachforløb med en, der hedder Julie Korsgaard. Det er hende og hendes storebror, der har Team Machine, og de er begge to online coaches, og hun har også en uddannelse inden for kostvejledning. Så ja, som I nok ved, hvis I har fulgt med, så ved I jo, at jeg er begyndt at træne meget og sådan alt det her. Og jeg tror også, jeg har åbnet lidt op omkring, at det, som jeg sådan havde brug for hjælp til, det var det der med kosten, fordi at jeg følte bare ikke, at jeg spiste sådan det rette for at få de rigtige resultater med den måde, jeg godt kunne finde ud af at træne på. Så det vil simpelthen begynde på nu, og jeg er i min anden uge. Jeg skal selvfølgelig lige sådan falde på plads i det hele, føler jeg, at man skal lige sådan ind i det. Men i går, der lavede jeg sådan en mega lækker tunsalat på rest og rugbrød til frokost. Så det tænker jeg faktisk, at jeg vil lave igen i dag. Jeg har nemlig til at lave det, men det er mega smart. Så jeg har ligesom sådan en meal plan, og så får man bare en masse retter, man sådan kan lave. Og på den måde, så får man de rigtige proteiner, de rigtige kalorier og alt det her. Lige nu, der bulker jeg også. Og hvis I har set min video,
video, hvor jeg snakker om, hvordan man får en fat ass. Hvis jeg har set min video, hvor jeg snakker om træning og sådan noget, så forklarer jeg også alt det her. Jeg forklarer alle sådan de der basis ting, you need to know before starting. Men jeg bulker lige nu, hvilket vil sige, at jeg er i kalorieoverskud, så jeg kan tage muskler på. Det lyder lidt spændende. Og det er faktisk også lidt skræmmende at være i et kalorieoverskud. Men sådan er det, fordi kiloerne, de skal sætte sig de rigtige steder. Jeg tænker egentlig bare, at jeg vil lave det her. Det er den her tumus med ristet rugbrød. Så, det vil jeg lige forlade. Så er der lige blevet ristet noget rugbrød, og jeg har lavet min tumus. Klokken er blevet 10 minutter over 3. Jeg har fået noget frokost. Det var dejligt. Jeg laver lige en lille story ud på Instagram, hvor at I kunne lige stille mig nogle spørgsmål. Så jeg vil være med, at jeg har fået en del. Jeg har i hvert fald allerede fået 12.000 visninger. Så. Yes, det er der også. Jeg tænker bare, at jeg vil tage omkring 10 spørgsmål. Og bare lige sådan dem, der lige falder mig ind. Okay, der er en, der spørger, hvis du ikke var influencer, hvad ville du så gerne lave? Det synes jeg faktisk er et ret sjovt spørgsmål, fordi at jeg ved det faktisk ikke. Da jeg var lille, så ville jeg rigtig gerne være enten forfatter eller modedesigner. Men på en eller anden måde, så føler jeg stadigvæk, at jeg har opnået det. Jeg har jo lavet min egen kollektioner med Naked, og jeg har også skrevet min egen bog, og skal måske også til at skrive endnu en. Så ja, det føler jeg lidt allerede, jeg også har været. Noget jeg faktisk også godt gad, det var at lave sådan noget modemagasiner. Altså være sådan på en redaktør, måske sådan noget grafisk designer og sådan noget. Så er der en, der spørger, om jeg har købt min lejlighed, eller om jeg har lejet den. Den lejlighed, jeg boede i før, midt på strøget, den lejede jeg, og det gør jeg også med den her. Jeg ved, der er rigtig delte meninger om det, at sådan, man lejer en lejlighed, fordi det jo simpelthen bare er penge ud af vinduet. Lige nu giver det mest mening for mig at leje. Min far han siger også bare til mig, at jeg skal leje, og så kan jeg købe en lejlighed den dag, jeg står sammen med min kæreste og skal købe noget sammen. Det er i hvert fald det, han råder mig til, og jeg lytter på min far. Så er der en, der spørger, hvor gammel er du? Og lige nu er jeg 20, men jeg fylder 21 her søndag den 5. marts. Så ja, det glæder mig til. Jeg ved ikke, jeg fylder 21, det er sådan, okay, nu er det stor. Nu kan jeg drikke alkohol i USA-agtigt. Så er der en, der spørger, hvad er det sværeste ved at lave noget så specielt end din andre venner gør. Jeg føler ikke, at det, jeg laver, er så specielt i forhold til mine andre venner. Det er jo heller ikke, fordi mine venner får mig til at føle mig speciel eller sådan underlig. Jeg laver bare noget, faktisk, jeg har lavet hele mit liv, og det vil jeg faktisk gerne lige snakke om, fordi at der er nogen, der typisk har det sådan der, at det må være så nemt at være influencer. Og det har ikke for sådan at lyde. Men jeg startede jo på YouTube i 2013. Altså sådan, der var virkelig få, der lavede YouTube, og sådan, det var slet ikke en ting overhovedet. Og jeg har ligesom bare lavet YouTube-videoer siden. Dengang, der var der altså ikke noget, der hed en influencer, eller noget, der hed at have mange følgere, eller noget som helst. Altså, det var bare ren og skær hobbyinteresse for at lave videocontent, eller sådan filme videoer, og tage billeder, og sådan redigere dem, og sådan noget. Og så har jeg ligesom gjort det, siden jeg var vitterligt 11 år, og nu fylder jeg altså 21. Så det vil faktisk også sige, at til juli måned, der har jeg været på YouTube og Instagram i 10 år. Det er ret vildt at tænke på. Men jeg har ligesom på alle de her år bare blevet ved, og så er det lige pludselig, fordi branchen, jeg har været i, har bare ændret sig fuldstændig, og det er virkelig blevet sådan et arbejde og et job, og det troede jeg jo overhovedet ikke. Altså de første mange år, jeg lavede det her, der lavede jeg det fuldstændig gratis. Altså, jeg tjente ikke nogen kroner på det. Det var bare ren interesse, og det var slet ikke sejt at være YouTuber. Jeg ved godt, det her ikke havde noget med spørgsmål at gøre, men det er sådan en snak, jeg har haft lyst til at nævne på et eller andet tidspunkt i en af mine vlogs. Fordi når folk de kommer og sådan, ej, det må bare være så nemt at være influencer, så tænker jeg bare, hvad for noget? Eller hvis de siger, man får også bare det hele foræret, og du kan bare lægge et post op og så tjene kassen. Det er altså ikke sådan, det fungerer. Fordi at hvis man tænker på det sådan helt rigtigt, så har jeg investeret sindssygt mange år af mit liv på at lave noget, hvor jeg kan tjene nogen kroner på det. Så man skal virkelig tænke på, hvor mange år jeg har lagt i det her. Det er jo ikke bare fordi, at jeg er stået op, og så har jeg alle de følgere, som jeg har, og kan finde ud af det, som jeg kan finde ud af. Jeg har ligesom uddannet mig selv i så mange år. Jeg synes, det er mega sejt, når folk de laver deres eget, har deres egen virksomheder, et eller andet, gør et eller andet, skiller sig ud, tør at gøre tingene. Altså, jeg synes, det er så nice. Så det vil jeg bare lige sige. Altså, sådan, det er ikke noget, jeg bare lige har gjort, men jeg er sgu mega glad for det, mega taknemmelig for det, og tusind tak for alle jer, der følger med og skriver mega søde ting til mig. Altså, I er så søde, mand. Der er også bare virkelig mange folk her, der skriver sådan, at det ikke er et spørgsmål, men de vil bare sige, at jeg er mega smuk, eller at jeg er mega sød, eller ja. Nå, men jeg tænker i hvert fald lige, det var de spørgsmål, som jeg ville svare på, og lige det, jeg ville komme ud med. Det var lige sådan en lille hyggesession her i vloggen.
Var det også sindssygt. Altså, jeg ville få hjertestop, hvis jeg vidste, jeg kom til at bo inde i sådan en lækker københavnerlejlighed som 20-årig. Måden, jeg flyttede ind på Strøget som 18-årig. Og der vil jeg simpelthen også bare komme ud til jer og fortælle jer, at alt er muligt. Jeg lever virkelig efter mindsetet, at fuck realisme. Jeg har det jo også tatoveret her. Og når jeg sidder og siger alle sådan nogle her ting med, at jeg bor i en stor lejlighed og sådan noget, så skal I ikke tage det som, at jeg sidder og blærer mig eller vil prale. I skal tage det som en motivation til, at I kan også det her. Det hele handler om mindset. Det handler om at gøre sine ting. Undskyldninger er der nok af. Så ja. Jeg har kæmpet for det her, og det har været en drøm, og jeg har virkelig manifesteret det. Jeg tror, uden jeg har vidst begrebet manifest og sådan alt det, det indebærer, så har jeg manifesteret, at jeg er her, hvor jeg er i dag. Fordi jeg har virkelig drømt om det, og jeg har snakket højt om mine drømme. Jeg har sagt det med ord, hvor mine forældre, de har været meget realistiske igennem det hele, og været sådan, ja, ved du, hvor dyrt det er at bo inde i København, og så videre, og så videre. Og det var også fair. Men hvad er definitionen af realisme, når man har en drøm? Fordi jeg har en drøm, og jeg har simpelthen opnået alle mine drømme indtil videre, som jeg har haft helt siden barnsben. Så det er så vildt, altså det er virkelig vildt at tænke på. Så alt det, jeg siger og viser jer, alt det her, det er virkelig for at inspirere og motivere jer selv. Fordi det er muligt. Altså prøv at se på mig. Og jeg kommer altså ikke fra sådan en mega rig eller sådan en velhavende familie. Jo, vi har aldrig sådan manglet noget, men sådan noget med at tage ud og rejse og sådan noget, det har der sgu ikke lige altid været råd til. Så måtte vi bare holde sommerferie i Danmark. Men jeg er mega glad for min familie og min opvækst. Men det er bare for at vise, at man kan vitterligt sagtens gøre det. Nå, men jeg sidder her og plaprer, og jeg har altså et køkken, jeg lige skal have ryddet op. Så lad os hoppe derud. Jeg skal lige have tømt den her fætter, og så skal jeg lige have sat det nye i. By the way, jeg drak jo den her i morges. Ja, min pant står lige dernede. Jeg drak den her i morges, og jeg synes, den smagte lidt sjov, fordi jeg sagde jo, at den smagte mega godt, og den var ligesom en drikkejoghurt. Så er det fordi, jeg finder ud af, at det ikke er den samme. Det er den her, jeg har købt. Det er den her, der smager sindssygt godt. Den der, det var mere sådan noget mælk med smag. Det her er drikkejoghurten. Det er den, der smager godt. Så vi kan se, at der er også forskel. Så det vil jeg bare lige sige. Men jeg vil sgu lige få gjort det her. Så er køkkenet cleanet. Der skal nok også komme en lejlighedstur. Jeg har faktisk sådan egentlig min lejlighed på plads. Men jeg vil hellere filme den, når det bliver lidt forårsagtigt. Så det skal I bare se frem til. Noget, som jeg også har i min lejlighed, det er den her bue. Jeg ved ikke lige helt. Og jeg har faktisk stået op før, men det ser ret sej ud. Jeg tror, det har været en gammel pejs. Den er jo sådan blevet nyrenoveret, men stadigvæk sådan har beholdt københavner-detaljerne. Det kan man især se på mine døre. Altså overvej lige en stuk. Det ser totalt vildt ud. Og så har jeg stuk hele vejen igennem. Og stuk heroppe. Og det her rum, det er nok det med den flotteste stuk. Der er sådan dobbeltstuk. Nå, men jeg har faktisk også et projekt, jeg skal i gang med her. Jeg var på Veras marked her forleden, hvor jeg fik solgt en masse tøj. Men nu er det blevet tid til alt det, som jeg ikke fik solgt. Det skal op på min Thais-profil. Jeg hedder Louise Madsen derinde, ligesom jeg gør på Instagram. Så hvis er, så kan I hoppe ind og tjekke mig ud. Men jeg tænker nu her, hvor det stadigvæk er lyst. Det er faktisk mega rart, at det bliver senere mørkt og alt sådan. Jeg føler bare, at der kommer flere og flere solskinsdage, og at det bliver senere mørkt. Jeg tror først, det bliver mørkt sådan 17:30. Det er i hvert fald først, der solen begynder at gå ned. Så klokken er i hvert fald 16, så jeg har lige en time, jeg tænker, at jeg kan bruge på at tage billeder af mit tøj. Det bliver jeg også glad for. Det er altid en orker. Men jeg tænker, at jeg kan stille et spejl hen her, så det er sådan foran vinduet, så kommer der bedst muligt lys. Så det vil jeg lige få gjort. Jeg har fået uploadet halvdelen af mine ting på Thais. Jeg har fået taget billeder af dem og uploadet dem, så det er mega dejligt. Jeg mangler dog lige nogle ting, men nu skal jeg faktisk kan nå det i morgen. I hvert fald klokken den er blevet 6:30, og jeg er ved at blive sulten. Jeg ved virkelig ikke sådan helt, hvad jeg skal spise, men så kom jeg lige i tanke om, at jeg har frosset noget kødsovs ned. Altså, den er helt frossen, den her. Hvad er det? Der er et eller andet. Der er et eller andet. Hvad er det? Hvad er det her? Det sidder sådan fast. Er det faktisk lidt ulækkert at se på det her? Så ja, jeg tænker, jeg vil prøve at optøje den her. Der går nok noget tid. Men jeg har lige læst på Google, at man kan putte noget vand i en gryde, og så lægge den ned i der, fordi så optøjer den hurtigt eller andet. Så kan den lige få lov til at hygge sig lidt. Jeg synes allerede, den er blevet mere rød. Så imens min kødsovs lige får lov til at optøje lidt, så tænker jeg lige, at jeg vil tænde fjernsynet. Men jeg har faktisk sat noget klovn på, og jeg er i gang med at se sæson 3. Det er de gamle sæsoner, hvilket er ret sjovt. Fordi at det er sådan noget, der lige kan få mig til at grine lidt og sådan noget. Nå, jeg fik sgu optøjet det her kødsovs, og det smager faktisk virkelig godt. Og så er jeg lige i gang med at koge noget fuldkornspasta. Det var sådan noget rester for alle mulige pastaposer, så det er vildt rart, at man lige får tømt dem. Det handler om at romantisere det med sig selv.
takke for, at man er et godt selskab med sig selv, og at man elsker sig selv. Og nyde hver en dag, der går, og nyde, at man er ung, og nyde, at man har al den tid i verden til at gøre gode ting for sig selv, og nyde at kunne være helt egoistisk, altså på den gode måde, på den selvkærlige måde. Så jeg har lige fået lavet en ordentlig god portion aftensmad her. Jeg har lige nogle kalorier, jeg skal indhente. Så det vil jeg sidde og smorte i mig i sofaen, mens jeg ser klovn. Nå, klokken den er blevet 9. Jeg kan godt mærke, at jeg sådan er blevet ret træt. Jeg har lige ryddet op i mit køkken og sådan gjort rent vildt dejligt. Så nu tænker jeg lige, at jeg vil fjerne min makeup og begynde at gøre mig sådan lidt sengeklar. Og det betyder jo også, at... Okay, det her det er håndbold øretape. Jeg overgår ikke lige til det nu. Spørg mig, hvordan at den er endt der lige pludselig. Men det betyder også, at jeg gerne vil afslutte vloggen nu. Hvis du ikke gør det i forvejen, så husk at subscribe på min kanal. Like den her video, hvis du synes, den har været god. Og så hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv vatrundel. Så ved jeg nemlig, at du har set hele vejen hertil, og det vil jeg selvfølgelig takke dig for ved at like-reacte din kommentar. Men jeg vil forbørste mine tænder, og så vil jeg bare sige, at vi forhåbentlig ses i alle mine fremtidsvideoer. På næste mandag. Hej hej!